verden. Flere butikker. Nu. Jeg vil gerne købe den her cykel. Værsgo, prøv. Tak. Ja, den er altså fin. Den vil jeg gerne have. Det bliver lige 2 numre. Værsgo. Tak. Kom nu, du kan gøre det bedre end det der. Og vi synes også, at der skal være bedre svømningsfaciliteter her i Osted. Det er noget lort, at vi kun har sådan en lortesø. Ja, det er også den eneste, vi har i hele Sjælland næsten. Det skal græs. Det er altså ikke en græshund. Ja, det er fint nu. Som vi kan se, så er det en rigtig bøssesø. Man kan ikke engang nå vandet fra broen. Ude på midten er der måske 30 cm dybde. Det kan lige nå vandet. Ja, den er det ikke så koldt. Her har vi Philip, som sidder på den ene stykke af rampen. Ja, og han vil trylle sig derfra på egen Buddha-manér. Vil han trylle sig derfra, og så over på den anden side. Okay? Så vi siger Abracadabra, sesam, luk dig, og sådan skal det gøres. Det er Philip. Det er fantastisk. Det er på egen Buddha-manér. Unbelievable. Hvad vil I gerne have i Osted? En biograf! Og når vi skal finde ud af, hvad A er, så tager vi så for eksempel, at vi får en ligning her, hvor vi skal sætte 4 i alt. Jeg vil ud igen! Vi ønsker Og sjovere soler. Vi vil gerne have et minicykel. Vi vil gerne have en campingplads, så der kommer flere turister til vores by. Vi vil gerne have et skolekafeteria. Ja, mand! Kom nu!